En fortælling om det danske retssystem. Her er en dommer. Du kan se det på kappen. En dommer bærer altid en kappe på arbejde. Dommeren repræsenterer retssystemet, og dommeren er på en måde grundlovens forlængede arm. Grundloven er den lov, der ligger til grund for alle de love og regler, vi har i dag. Grundloven og domstolene hører til grundpillerne i vores demokrati. I Danmark har vi en lang historie med lov og ret. Selvom landet ikke altid har været samlet, som vi kender det i dag, har et samfund så langt tilbage, vi formoder, haft sin norm for lov og ret. Vi mennesker er flokdyr, og så snart et fællesskab opstår, laver vi love og regler. Hvorfor? Ja, fælles love viser, at vi hører sammen. Det forstærker fællesskabet. Og så vil vi gerne kunne sove i fred om natten. Vi vil gerne kunne forlade huset, hytten eller sovepladsen i hulen, uden frygt for, at naboen stjæler vores ejendele. Med lov skal man land bygge, står der på Københavns Byret. De ord stammer helt tilbage fra Jyske Lov, skrevet i 1241. Der er en af de første større nedskrevne love i Danmark. Og videre i Jyske Lov står der også, at loven gives for, at retsindige, fredsommelige og sagesløse kan nyde deres fred. I 1849 indføres grundloven i Danmark, og kong Frederik den 7. står som den, der gav den. Grundloven markerede slutningen på det enevældige kongedømme. Grundloven skulle sikre borgernes frihedsrettigheder og give den sikkerhed og fred, vi alle ønsker. Med grundlovens indførelse tog Danmark et stort skridt mod den stat og det demokrati, vi har i dag. Siden grundlovens indførelse har magten i Danmark været delt i tre. Folketinget har den lovgivende magt. Det vedtager love og fastsætter strafferammer for overtrædelse af lovene. Regeringen har den udøvende magt og sørger sammen med den offentlige forvaltning for, at lovene bliver håndhævet. Domstolene har den dømmende magt og står for fortolkningen af lovene. Det vigtigste i denne tredeling er, at der er vandtætte skotter mellem den dømmende magt og de andre. Domstolen er uafhængige. Domstolenes uafhængighed betyder, at dommerne, når de dømmer, ikke lader sig påvirke af politikeres konkrete ønsker eller synspunkter. Ligesom det er vigtigt at vide, at politiet og domstolene også er helt adskilte. Dommeren skal udelukkende følge lovene, uanset hvem der anlægger sagen. Når en dommer udnævnes, gælder udnævnelsen til dommeren går på pension eller selv ønsker at gå af. En dommer kan ikke afsættes på anden måde end ved dom, afsagt af den særlige klageret. Dette er med til at sikre, at Folketinget eller regeringen ikke kan diktere eller påvirke en dommers afgørelse. Domstolene kan således ses på to måder. Domstolene er for det første med til at beskytte frihedsrettighederne og minoriteterne ved at sikre, at alle kan få en fair retssag. Domstolene skal stå til rådighed for borgerne, hvis en konflikt opstår. Uanset din stilling i samfundet, kan du få prøvet din sag ved domstolene. For det andet er domstolene et værn, der sikrer, at borgerne beskyttes mod overgreb fra andre statsmagter. Bliver du sigtet eller tiltalt af politiet, er det domstolenes opgave at sikre retfærdighed. Samtidig er det også domstolenes opgave at sørge for, at Folketinget ikke vedtager love, der er i strid med grundloven. Man kan sige, at dommeren på en måde ikke er en person, men først og fremmest et embede, der sørger for lige ret for alle borgere. Når vi rejser os for dommeren og dommen, er det ikke for personen, men for at vise respekten for loven, og for at anerkende, at dommeren forvalter loven til alles bedste. Er du uenig i domstolens afgørelse, har du som hovedregel muligheden for at få din sag prøvet ved endnu en instans. For at sikre domstolene en folkelig forankring, har vi det, der hedder domsmænd og nævninge i straffesager, hvor der kan dømmes fængselsstraf. Domsmændenes synspunkter vejer lige så tungt som de juridiske dommeres. Man bliver udpeget til hvervet som domsmand eller nævning for 4 år ad gangen. På den måde skiftes de danske statsborgere til den alvorlige opgave, det er at være med til at dømme andre.
Domstolene og grundloven er altså med til at sikre dig og dine rettigheder. Det er grundloven, der sikrer, at retsindige, fredsommelige og sagesløse kan nyde deres fred, som der stod i Jyske Lov. Grundloven er noget, vi har sammen. Vi ejer den alle. Den gælder alle mennesker i rigsfællesskabet og er et fællesskab, vi bliver født ind i.